Jeg valgte at tage på udveksling, fordi vi i min familie aldrig rigtig har været ude at rejse en hel masse. Og fordi jeg skulle ud og prøve at være lidt væk fra mor og far. Først så lavede jeg en skriftlig ansøgning, og så ville de gerne have mig ind til et interview inde ved deres lokalforening. Vi så og snakker lidt om, hvorfor jeg gerne vil afsted og så videre. Det vigtigste var egentlig, at det ikke var noget, mine forældre pressede mig til, men det var et valg, jeg selv havde taget. Så kom processen, hvor vi så skulle vælge et land. Valget faldt på Sydamerika, fordi det er meget langt væk, og fordi at de har masser af fodbold, som jeg regner med, at jeg får spillet dernede. Og den brasilianske ånd, den kunne jeg virkelig godt tænke mig at opleve og få ind under huden. Og så selvfølgelig også karnevalet i februar, det glæder mig virkelig meget til at se. Altså da jeg først kom til Valence, var det sent om aftenen, så det første jeg gjorde var selvfølgelig at møde min familie. Og jeg havde den hele, jeg ville give hånd, de ville give bis, det var utroligt akavet. Det bedste ved at være udviklingsstudent har været hverdagen. Det der med, at du begynder at samle franske vaner op. Du tænker på fransk, du drømmer på fransk. Croissant amand. Efter 2 måneders tid, der begyndte jeg at forstå rigtig godt. Men fordi det er fransk, og der er meget med grammatik og sådan, så gik der faktisk, det var først lige på den anden side af jul, at jeg sådan virkelig fik spark i det, og ikke behøvede at snakke engelsk på noget tidspunkt. From my point of view as a teacher, I mean, it was great having her in the class. She was keen to discover everything. I think that's the main point. I first met Julie in sports, and then I got to know her better, and she's a good friend now. We had organized her a secret birthday party. We had blindfolded her, and she was like, "Oh, this is so nice, thank you so much." Because you would not organize a party for every foreign student in your class, but we did for her. Julie va beaucoup me manquer, elle est géniale, elle est rayonnante. Jeg elsker dig. Indtil videre, så er føringsringen gået rigtig godt. Det har været utroligt sjovt, og der har været nogle rigtig mange gode lege, hvor vi har fået et rigtig godt budskab. Og så det, jeg glæder mig mest til, det var at møde mine rejsekammerater. Og jeg har tænkt mig at holde kontakten i Brasilien ved at skrive på min blog, eller også så sender jeg et par breve en gang imellem. Og så må jeg se, hvem der er mine rigtige venner, når jeg kommer hjem. Hjemturen hjem, den var jo mærkelig. Det var noget med at kigge vemodigt ud af vinduet og tænke på det år, der var gået, og alt det, man nu forlod. Jeg var overhovedet ikke klar til at tage hjem, og selv om morgenen, da jeg stod og pakkede det sidste og skulle på toget, der var jeg heller ikke klar. Jeg har rigtig meget kvalme lige her. Jeg har det ikke godt med at skulle afsted, men jeg er blevet overrasket her med en anden værtsfamilie, som lige er kommet forbi for at sige farvel. Det bedste ved at komme hjem, altså lige da jeg kastede mig ind i armene på mine forældre, der føltes det jo rigtig godt, og jeg følte mig virkelig, her hørte jeg til, og meget sikker. Men det er lidt som om, at jeg lige har en del af mig, som sidder tilbage i Frankrig. Da jeg så kom hjem, første der var virkelig godt, det var jo, da min far lavede dansk mad kl. 3 om natten, den nat jeg kom hjem. Så faldt jeg i søvn på min lille hund. Min lillesøster lavede den her dagbog til mig i går, som jeg skal med, når jeg tager til Brasilien. Den er jeg rigtig glad for. Der er masser af flot planche her, med alt muligt. Jeg er også mig og min lillesøster, og så min lillebror, han er herinde. Så også, der er også nogle minder, når jeg skriver inden, så kan jeg komme til at græde lidt dernede. Det sværeste ved at skulle være afsted i år, det tror jeg helt sikkert, at i starten bliver det virkelig hårdt med familie. Man kommer til at savne dem virkelig meget. I takt med, at man ikke kan sproget, og man står meget på egen hånd, så vil de være rigtig meget ens tanker. Min mor, hun har det her fint nok med, at jeg skal afsted. Derimod med min far, der tror jeg, at han vil have virkelig svært ved at give slip på mig. Han vil også komme til at savne mig rigtig meget, så han vil helt sikkert begynde at græde. Min lillebror og lillesøster, de vil nok bare sværme omkring, og så også være ked af det. Jeg er selvfølgelig lidt ked af det over, at han rejser og er væk i så lang tid. Jeg går til at savne dig. Jeg tror, jeg vil fælde en lille tåre, men så er det i hvert fald af glæde. Følelsesmæssigt, så kommer man tilbage med en helt anden mentalitet. Jeg synes, danskere er sødere nu, end jeg gjorde før. Fordi man har overvundet et land, så kan man ens eget land, der hvor man virkelig hører til at have hjemme. Det er jo ikke engang det halve arbejde. Så jeg er bare glad for alle de ting, der nu kommer, som jeg skal ud og kæmpe med og klare og arbejde med. Det er ikke rigtig gået op for mig, at jeg skal afsted nu. Men jeg tror først, det rigtig går op for mig, når jeg sidder i flyveren og har sagt farvel til familien. Og så ruller eventyret. Inden Frederik forlod Danmark, fik han at vide, at han skulle bo i Ipanema hos familien Morat. De har en søn på hans egen alder, der også er meget glad for fodbold.